Jeg vil komme ind på elektromagnetisk stråling plus spektrummet og atomet. Jeg vil starte med at fortælle, at elektromagnetisk stråling er et bølgefænomen. Det kan altså beskrives som en bølge. Der vil være en givet bølgelængde, alt efter hvilken stråling der er tale om. En anden ting, der er væsentlig at nævne, er, at bølgeudbredelsens hastighed er lig med lysets hastighed, og det betegner vi som lille c. Lille c er en konstant, når vi bevæger os i vakuum, men lysets hastighed afhænger også af hvilket materiale vi bevæger os igennem. For eksempel bevæger lyset sig lidt langsommere i luft og endnu langsommere i vand, end det gør i vakuum. Et andet begreb i forbindelse med bølgefænomenet er, at det har en frekvens, som vi betegner f, som er det samme som frekvensen er det samme som 1 divideret med perioden. Perioden betegner vi t. Eller lysets hastighed divideret med lambda. C divideret med lambda. Det vil altså sige, jo kortere bølgelængden er, jo større er frekvensen. Kortbølget elektromagnetisk stråling har mere energi end langbølget. Elektromagnetisk bestråling, som betegnes EM, kan også beskrives som en partikel, som vi kalder en foton. Vi har lært om fotonens energi og ved, at E-foton er lig med Plancks konstanten gange frekvensen. Plancks konstanten bestegner vi H, frekvensen F. I stedet for frekvensen kan man også skrive, som det står heroppe, lysets hastighed divideret med lambda. Det her tal vil blive større, jo kortere bølgelængden er, og det betyder, at fotonens energi, E-foton, er større, jo kortere bølgelængden er. Nu vil jeg tale om det elektromagnetiske spektrum, og jeg zoomer lige ind. Det elektromagnetiske spektrum. I den lave ende har vi gammastråling og røntgenstråling med en bølgelængde på 0,01 til 1 nanometer. Når bølgerne bliver længere, bevæger vi os op i det synlige spektrum, som er fra ca. 400 til 700 nanometer. Når vi bevæger os længere ud, kommer vi til radiobølger, som kan være fra flere meter til flere kilometer lange. Det er værd at bemærke, at det synlige lys faktisk kun er en lille del af det elektromagnetiske spektrum. Noget, der er relevant at vide i forhold til det med fotonets energi, er, at når vi er nede i den lave ende, er der meget energirig elektromagnetisk stråling, så er strålingen så energirig, at den er i stand til at slå kemiske bindinger i stykker og skade menneskets arveanlæg. Eksempler herpå er røntgen og gammastråling. Når vi kommer op i det synlige lys, er energien ikke så stor. Den kan varme vores hud, men den kan ikke bryde de kemiske bindinger. Den trækker ikke ind i os,
og er skadelig på samme måde som i den kortbølgede ende. Nu vil jeg forklare om atomets sammenhæng i forhold til det elektromagnetiske spektrum. Nej, det elektromagnetiske stråler. Atomer de er bygget op af en kerne med elektroner udenom. Kernen den er positiv plus på grund af kernen den er positiv på grund af protronerne der er inde i. Og udenom, som sagt, er der en bane af elektroner. De er negative. Atomet det er som sagt interessant i forhold til elektromagnetiske strålinger, i det den bane, hvor elektronet befinder sig i, kan ændres ved at tilføre atomet noget energi. Det her eksempel, vi har her, er et brintatom med en positiv kerne og negative elektroner udenom. Hvis der tilføres denne elektron energi, kan den excitere op i nogle forskellige baner, men kun i nogle bestemte baner. Når det sker, siger man, at der er sket en absorption. Den kan altså, hvis den får tilført energi, ryge herud, i den her bane for eksempel, og der sker en absorption. Kort efter, så vil den miste energien igen, eller kort efter vil den falde tilbage igen, og det vil den gøre ved at aflevere noget energi igen. Så den ryger altså tilbage til den samme bane. Det her fænomen, det er interessant i forhold til et lysstofrør. Et lysstofrør, det består af et glasrør med noget gas indeni. Et lysstofrør fungerer ved, at man sender en strøm gennem gassen, og noget af energien bliver absorberet af gassen, og der sker en absorption, som er vist her med pilen ud. Kort efter, så vil der ske en emission, hvor at elektronen vil ryge tilbage igen, og lysstofrøret vil på den måde udsende energi, som er bølger. Så for at gøre det kort, så fungerer et lysstofrør på princippet af absorption og emission.